I denne by, en fortælling af Frans Kafka. I denne by er det hele tiden tidlig, knap nok begyndende morgen. Himlen er ensartet, knap nok lysnende grå. Gaderne tomme, rene og stille. Et sted bevæger et vindue, som ikke er festnet sig langsomt. Et sted vejer enderne på et stykke stof, som er blevet lagt over et altangældinder på en etage øverste et sted flagrer et gardin let i et åbent vindue. Ellers er der ingen bevægelse.